må jo indrømme, at denne her beslutning i 2 var måske ikke så heldig, i hvert fald set i forhold til, hvordan befolkningen har modtaget den. Befolkningen er mere splittet end nogensinde. Som sagt er der store konsekvenser ved, at som sagt, Mine Russing sagde, at der er store konsekvenser, hvis vi skal have en uranafstemning for de kommende eller mulige investorer fra internationale investorer. Derfor fastholder vi også, at vi skal være stabile, også i politik. Så I fastholder ophævelsen? Det fastholder vi. Naleraq, hvad siger I? Vil I have en folkeafstemning, eller er det okay med ophævelsen af nul-tolerancen? Vi skal huske på, at Grønland er og altid har været afhængig af levende ressourcer, der stammer fra havet. Og de skal vi helst ikke ødelægge. Det er en ressource, som vi altid og vil være afhængige af langt fremover. Og derfor er det Naleraqs politik at bedre udnyttes af levende ressourcer. Og altså hvis det er at vi kommer til at snakke om nul tolerance og den slags ting, så afhænger det meget af miljø- og sundhedsspørgsmål. Så det er et ja til genindførelsen af nul-tolerancen? Ja. Demokraterne, hvad siger I? Jeg synes, det er langt om længe, så er jeg enig med Siumut, men jeg er dybt uenig med jeres politik. Fordi vi, alle specialister på området, har sagt, at investorerne bliver skræmt, hvis vi bliver ved med at svinge i kurs. Vi bliver nødt til at skabe instabilitet. Vi har set, hvordan politik har været igennem den sidste tid. Og vi bliver nødt til at skabe stabilitet, fordi investorerne bliver skræmt. Det er ikke noget med, det handler ikke kun om uran. Det handler om hele undergrund eller råstof. Og det vil sige, hvis vi bliver ved med at ændre kurs, og regeringen vælter der, og efter 4 år, så vælger vi, så siger vi, at befolkningen skal bestemme igen, så får vi aldrig vækst i landet, fordi investorer lukker af for at være interesseret i landet. Der ligger du vel også, Knud Christiansen, Atassut? Netop. Altså, Atassut mener, at vi har debatteret meget grundigt netop omkring nul-tolerancen. Og vi går ikke ind på at genindføre nul-tolerancen. Altså, vi skal passe på, at vi ikke skræmmer mulige udenlandske investorer, og derved ødelægge mange års lobbyarbejde udlands. Det er fint. Vi holder den her, og så når vi hurtigt et par spørgsmål fra salen. Hvem har et spørgsmål? Har du hernede? Kan du sige, hvad du hedder? Jeg hedder Anne-Martha. Ja. Larsen Andersen, bedstemor, og bor her i 11. Ja. Jeg føler mig lidt truffet af demokraterne ved, at jeg blev trådt over tæerne og sagde, at også førtidspensionister, fra mit side, jeg lever kun af 1.700 kroner om måneden, selvom jeg har uddannelse 3-4 stykker bag mig. Det kom med mit dårlige knæ, derfor gik det over det. Men jeg har hjerne nu, jeg kan bruge jer tolk. Hvorfor lade reformen om? Fordi vi har brug for det 3-4 timers arbejde om dagen. Og måske gæstelærer på skolerne. Børn har brug for os, og unge mennesker. Så spørgsmålet går på, om man kan få mere fleksibilitet ind i efterløn, i pensionsordninger, hvor man bedre kan arbejde og samtidig modtage noget pension. Som, vi bliver jo ældre, som det bliver sagt her på panelet, kære panel. I må godt tage. Ja. En hurtig runde på det, 30 sekunder hver. Skal der skabes noget mere fleksibilitet i de her pensionsområder, hvor folk får bedre mulighed for måske at supplere pension, uddannelse og måske kan blive lidt længere på arbejdsmarkedet? Det
mener vi, det skal. Og vi tror på et forlig omkring det her. Vi tror på forlig omkring pensionsordninger, men også på førtidspensionsområdet, hvor der har været lagt op til, at vi har et fleksibelt arbejdsmarked, som også kan tage folk ind til 2 timers arbejde og 4 timers arbejde. Men der, hvor vi så er uenige, det er, skal alle uanset indkomst have pensioner? Der må vi finde sammen og sige, hvad er det, som vi som samfund har råd til det her? Fordi skal vi have et velfærdssamfund, også om 20 år, så må vi også kunne prioritere vores midler. Større fleksibilitet? Altså pensioner, førtidspensioner, det er så små, at folk som Anima, der har meget svært ved at få økonomien til at hænge sammen. Derfor er det vigtigt. Ja, der er en reform i gang for førtidspensionister. Demokraterne? Jeg synes, det er meget... Ja, tak for spørgsmålet. Jeg synes, det er meget vigtigt, at det er ikke værdigt, at man skal leve for 700 kroner, og jeg synes rimeligt, vi har brug for alle hænder, og vi har brug for hendes hænder. Derfor er det vigtigt, at hun tilbyder 3 timers arbejde. Så skal hun kunne få det. Det vil vi tage imod. Er der slut enige? Ja, tak for spørgsmålet. Det er meget vigtigt, at man laver en reform omkring førtidspensioner, fordi man mangler også fleksjob i vores Grønland. Den anvendes kun meget let. Vi skal have igangsat flere i fleksjob, således at de private og offentlige institutioner skal være med til at finansiere den fleksjob. Så ja til det. Tak for det. Var det okay? Så tager vi et spørgsmål mere herovre. Ja. Mit spørgsmål er, hvordan vil I hjælpe de unge under 18 år, som ikke har uddannelse eller ikke har noget arbejde? De kan ikke gå i Biarritz-Sarfik, fordi de er under 18 år. Biarritz-Sarfik er en voksen forberedelsesskole. Så det vil sige, fra de går ud af folkeskolen og ikke kommer i gang med noget, indtil de bliver 19, så er der ikke rigtig noget til dem? Ja, det er det. Okay. Tak for spørgsmålet. Var det forståeligt? Vi efterlader en generation, eller i hvert fald en del af de unge mennesker, fra de forlader folkeskolen og til de kan komme videre til Biarritz-Sarfik. Hvad kan vi gøre for dem? Det ligger, som spørgeren kommer ind på, en større restgruppe af unge i alderen 17 til 28 år, som desværre ikke får sig en boglig uddannelse. Det, der er behov for med hensyn til at få den restgruppe, ikke kun i beskæftigelse, men også i en uddannelse, at vi fokuserer på en ikke-boglig forløb for de unge inden for Biarritz-Sarfik-regi, hvor vi er nødt til at styrke Biarritz-Sarfik til at håndtere netop den restgruppe, som vi skal aktivere i form af en jobtræning, i form af en ikke-boglig forløb. Har I tak for det. Nogle konkrete forslag til, hvad vi kan gøre for den restgruppe? Nalerak? Ja. Biarritz-Sarfik er på det meste for de voksne. Så må folkeskolen stræbe sig bedre ind i at lære elever til at kunne opnå nogle gode eksamensresultater, sådan at de kan gå videre med deres uddannelse. Så det er ikke simpelthen om, at det er folkeskolen, der skal ind og sørge for, at de er klædt på til et arbejde til... Okay, hvad siger I? Vi siger, at man ikke kun skal satse på Biarritz-Sarfik, som der er blevet lagt op til i den strategi, der er blevet fremlagt. Vi mener, at vi skal holde på de unge lidt længere tid, fordi vi mener, at der er for mange unge, der bliver ladt i stikken, og som egentlig ikke laver noget. De kan ikke komme ind i Biarritz-Sarfik, de kan ikke komme ind i folkeskolen. Der er faktisk ikke så mange tilbud til dem. Så vi vil gerne snakke om en model, hvor måske vi kan lave en high school model som en overgang til gymnasiet, hvis det er det, man vil. Så vi sikrer os, at de ikke
så vi sikrer os, at de har en plan, når de kommer ud af folkeskolen. Så ikke en genindførelse af 11. klasse, men et eller andet, en high school. Kan du lige forklare det? High school-modellen. Vi mener, at vi skal holde lidt længere tid. Vi skal beholde de unge i lidt længere tid. Det betyder, at de skal have hjælp og vejledning til, hvilke uddannelser og hvilket erhverv de gerne vil på. Og så skal vi gøre brug af udlandsophold langt mere, og det kræver også, at vi bevilger flere penge, men det kræver sandelig også, at vi ikke kun beskæftiger os med Biarritz Sarfit-modellen, som er en udgået model. Demokraterne, hvad tænker I? Hvordan kunne vi få fat i den restgruppe? Vi skal først og fremmest effektivisere. Vi skal ikke bruge penge på at åbne en ny skole til 11. klasse, 12. klasse, 13. Det kan ikke betale sig. Vi skal i stedet for det her bruge kræfter i at kvalificere folkeskolerne. Kvaliteten skal være langt højere nu. Lige nu, vi skal også vide, 50% af en årgang kommer ikke videre i systemet. Og Biarritz Sarfit skal ikke være en mulighed for de unge. Det er kun til ældre, den er beregnet til. Unge mennesker skal være klar over, hvad de vil, når de er færdige med folkeskolen. Adasut, hvad tænker I? Tak for spørgsmålet. Vi er enige, at der er for mange unge, der ikke går videre i systemet, fordi deres kundskab er ikke klar til at tage et skridt videre til systemet. Derfor mener vi i Adasut, og helt klart, at vi skal genindføre 11. klasse. Med hensyn til Biarritz Sarfit, man skal forholde sig til, hvad man har besluttet indtil videre, og man har tænkt på at omstille Biarritz Sarfit til at være nogle steder for unge, som er ikke klar til at tage videre i systemet, som et opgradering af deres viden, således at de går i jobtræning og andre ting, som relaterer til samfundet og kan tage deres ansvar, og så videre til deres endelige uddannelse og videreuddannelser. Tusind tak. Desværre når vi ikke flere spørgsmål. Vores tid er allerede løbet. Vi bliver nødt til at slutte af med at give partierne 1 minut hver, som vi plejer. Og det bliver i omvendt rækkefølge denne her gang. Så det er Adasut, der skal lægge ud, hvis jeg kan få gang i denne her. Batterien er røget. Ved du hvad? Vi prøver lige denne her over i stedet for. Den er der, tror jeg. Så kører vi den sådan her. Værsgo til Adasut. Yes. Vi siger rigtig dejligt. Tusind tak for den her debat. God debat. Adasut er et politisk parti med en grønlandsk liberalistisk grundholdning med dybe rødder i den gamle grønlandske kultur. Som navnet Adasut angiver, bygger partiet på fællesskab, samhørighed mellem alle grupper i det grønlandske samfund. Adasut arbejder for et grønlandsk samfund, hvor de enkelte menneskers muligheder og rettigheder fremmes mest muligt under hensyntagen og respekt for andres rettigheder. En sådan gensidig respekt fremmes bedst i et samarbejde mellem alle grupper i det grønlandske samfund. Adasut arbejder for at skabe et dynamisk, moderne og internationalt relateret samfund, hvor alle i befolkningen er drivkraft. Samfundet skal udvikles og udbygges i tæt dialog med alle grupper i befolkningen. Adasut. Tak. Tiden er det svært gået. Så er det demokraternes tur, siger værsgo til jer. Demokraterne har virkelig brug for, at det skal kunne betale sig at arbejde. Folk skal kunne arbejde. Lige nu der har vi et massivt problem, som vi skal løse. Den negative sociale arv skal brydes. Virksomhederne har brug for arbejdskraft. Vi skal få fat i den arbejdskraft. Det kan ikke passe, at vi i dag siger, at befolkningen mangler arbejdspladser. Virksomhederne råber efter arbejdskraft.
Vi skal ændre arbejdsmoral. Vi skal være bedre til at tage hånd om det arbejde, som virkelig har brug for arbejdskraft. Og der ligger det, at den negative sociale arv skal brydes. Vi har en løsning om, at vi skal varetage vores unge, så de kan tage ansvar. Pligt og krav skal indføres. Tak for det. Det var også lige 1 minut. Så er det Siumuts tur, og værsgo, jeg starter tiden nu. Tak for vælgermødet. Siumut går jo som sagt til valg på sammenhold, tryghed og udvikling i hele samfundet. Hele samfundet skal udvikles på lige fod, alle steder. Ingen borgere skal være overladt til sig selv. Vi ønsker at skabe en selvbærende økonomi, en mere selvforsynende Grønland inden for energi og inden for fødevarer. Og vi ønsker et mere solidarisk samfund, hvor vi ønsker at indføre enspridssystem, og vi ønsker at få skabt en mere tryg samfund, som grønlænderne fortjener. Og vi har kandidater fra nord til syd og til øst. Vi regner med, at vi til valgdagen vil have 62 kandidater, der vil være parat til at arbejde videre på det store program, som vi har iværksat. Tak for det. Tak. Og så er det Partilalaaks tur. Værsgo. Partilalaak går til valg på at forbedre levevilkårene for vores svage stillede i samfundet. Familier, der er ramt af alvorlig sygdom, skal betjenes bedre, og i de tilfælde, hvor en patient behandles uden for hjembyen, skal hjælpes og støttes bedre. Således behandlingsforløbet sker i trygge rammer. Folkeskolen og uddannelse skal styrkes og forbedres. Praktikpladser skal sikres. Vi siger tusind tak for mange spørgsmål, der er indkommet, og tak for i aften, Rønner. Tak for det. Og så er det IA's tur. Værsgo. Tak. Vi er klar til at tage ansvar. Inuit Ataqatigiit går til valg på øget ansvar til den enkelte, men også en bedre styring af landet. Det kan godt lade sig gøre at forbedre inddragelse af borgerne. Det kan godt lade sig gøre at have god regeringsførelse. Uligheden er reel. Vi har store udfordringer. En stor boligmangel. Vi har flere end 500 hjemløse, og muligheden for genhusning, den er blevet revet væk. Derfor nytter det ikke noget, at vi bruger tid på enkeltsager. Derfor nytter det ikke noget, at der er så meget politisk kaos. Vi skal tilbage til politisk arbejde. Vi har i lang tid arbejdet på at sprede magten. En af Tisaqtut vil vi gerne fortsætte med det, for det skaber dynamik og et kreativt demokrati. Og så skal vi faktisk handle på den viden, som vi har i dag. Vi skal handle på den viden, som Skatte- og Velfærdskommissionen har givet os. Vi skal handle på de fakta, som Økonomisk Råd giver os. Og så skal vi være kreative til at skabe forlig. Tak. Tusind tak. Tak til alle jer for jeres deltagelse foreløbet. Det bliver alt, vi har for i dag, men vi er tilbage på tirsdag, hvor vi sender fra Sisimiut. Husk, at I kan stadigvæk nå at skrive til os på Facebook. I kan også sende spørgsmål til politikerne på sms. Vi ses på tirsdag. Tak for nu.